er i dag taget ud for at prøve noget andet fiskeri end det, vi plejer at rende rundt og lave. Vi er taget til Gudenåen i håb om at fange en af deres super, super smukke laks. Lige nu der står vi op på Bjerringbro-stykket, nærmere betegnet op ved det, der hedder Sandskredet. Og Sandskredet, det har vi lidt længere hernede af ved åen. Og hvis man tror, at fiske laks og havre og sådan noget, det er bare lige til, man tror om igen. Men i det her åstykke oppe i Bjerringbro, hvor vi står på nu, længere ude af Langeå og alt muligt løg, der bliver der taget rigtig mange laks og rigtig mange havørreder. Det handler bare om, ja, for det første at være heldig, for det andet at komme ud og fiske, fordi hvis du sidder hjemme og kigger på Facebook for eksempel, de sociale medier, Instagram, hvad det er, du har lyst til, og ser, jamen folk de fanger det med fisk hele tiden, det må jo være nemt. Nej, det er eddermame ikke nemt, fordi de folk, der fanger fiskene, de er også hernede, og de dypper deres blink i vandet. De står ikke bare derhjemme i haven og øver sig, eller hvad man skal kalde det for. De er hernede og lærer åen at kende, lærer de dybe høller at kende, lærer tangbælterne at kende, finde ud af, hvor laksen står inde under buskene og gemmer sig, og finde ud af, hvad der lige trigger den dag. Det kan være en orange todelt rapala-wobler. Det kan være en FC-spinder, det kan være en kondomspinder fra MEP-spinder. Det kan være en... Jamen, det kan være en skaldreje, man fisker under flod. Det kan være regnorm. Det kan være et utal af ting. Og det er ikke sikkert, at fordi jeg synes, at min FC-spinder her, det kører jo bare hammer godt i vandet. Selvfølgelig gør det det. Det er et godt håndværk. Derfor er det sgu ikke sikkert, at den laks, der svømmer rundt derude, den synes, at den ser ikke skide interessant ud. Den der. Det gider det ikke at have. Så må man finde på noget andet. Når man som ny lystfisker kommer ned til sådan et stykke, ligesom her på Gudenåen ved Bjerringbro-stykket, og man tænker, jamen her kunne jeg virkelig godt tænke mig at fiske, men jeg er sådan rimelig meget nybegynder, og jeg ved ikke lige helt, hvor jeg skal stille mig henne, og hvordan at jeg lige griber det hele an. Det første, du kan kigge efter, det er, hvis du kommer gående ned ad åstykkerne, så kan du som regel se, der er lavet sådan en sti for andre lystfiskere hernede. Og lige her, hvor jeg står, er græsset så rimelig godt trykket ned. Det vil faktisk sige, at her kan man godt kalde det for en standplads for lystfiskere. Grunden til, at der er en standplads lige her, vil jeg næsten vurdere, at hvis du kigger ud i vandet og ser, der er grødebælter hele vejen nedad, og over på modsat side, der har du træ, der hænger ud over. En laks eller en havørred, som er en meget, meget sky, fedtfinde fisk, vil næsten altid prøve på at skjule sig så godt, som den overhovedet kan. Det vil sige, at den står om på modsat side af sådan en tangbælte her, eller en grødebælte, som man kalder det for. Og det kan være en fordel for dig at kigge efter de her steder her, hvis du er nybegynder. Selvfølgelig skal du også ud og lave dine egne erfaringer omkring sådan et åstykke som Gudenåen her. Men det første, jeg ville gøre, hvis jeg var helt nybegynder her ved Gudenåen, så ville jeg kigge efter de steder her, hvor andre måske mere erfarne lystfiskere, de har vist dig faktisk, hvor der er en rigtig god plads. Der kan være en rigtig god plads. Og hvis så du er så enormt heldig, som man nogle gange har lov til at være, at du så fanger en laks her, eller over på modsat siden af bredden, og du tænker, jamen der vil jeg gerne prøve ned igen, men det var godt nok sidste år det der, så tager der ned, fordi sandsynligheden for, at der er en laks på samme standplads derovre igen, er stor. Jeg siger ikke, at alle laks tager en standplads, og så stiller sig der hele tiden. Jeg siger bare, at hvis det er sådan, at du kommer til et sted, hvor du har et rigtig godt hook, hvor du kan se, at der er noget liv i overfladen, hvor du kan se, at der er en fisk, der springer lidt eller andet, så er sandsynligheden for, at næste år, at der står en stor laks der, eller at der står en havørred derovre, eller et eller andet, den er voldsomt stor, fordi at det er et rigtig, rigtig godt sted for en fisk at tage en standplads, og så forsvare den også. Især de store hanlaks, de forsvarer deres territorier rigtig, rigtig meget. Og det er også derfor, vi bruger sådan noget som spinner og sådan noget, som virkelig kan give det der irritationshug fra fisken af. Vi kommer så en lidt længere stykke nedstrøms her.
Og så er vi så kommet til en standplads her, hvor man også kan se, at der er masser af grødetang derude. Men så har vi også det træ, som står lige her, som faktisk er væltet ud over. Og som vi snakker om før, så kunne det være meget, meget effektivt at fiske rundt omkring sådan noget som det her. Nu prøvede vi ved et træ lidt længere opad. Der var ikke gevinst deroppe. Så her, der kan man ligesom kaste sin wobbler eller spinner ud, og så lade den drive ind under, sådan meget, meget tæt på trækanten derinde, og se efter, om der skulle være en laks eller en havørred, der kommer ud, simpelthen for at enten at vise en form for aggressionshug, eller passe på sit territorium, eller simpelthen bare synes, det her det kunne være et rigtig, rigtig lækkert måltid. Så det prøver vi lige. Når du så stod her og affisket den plads her, jeg ville normalvis give en plads, en 5-6 kast, sådan ud i midten. Prøv på at lade mit agn synke rigtig godt ned, og så trække det til mig igen. Ud modsat vej. Lad det virkelig komme langt ned i vandet, fordi når du fisker nedstrøm, så har du det her med, at du har strømmen imod dig. Så der skal du virkelig bare spænde langsomt ind. Men når du så kommer sådan et sted som det her, så vil jeg måske gå op og så give det en 6-7 kast, i stedet for af den simple årsag, at det kan godt være, at det syvende kast lige præcis er det kast, at der simpelthen kommer et hug fra fisken, og den bliver simpelthen irriteret til et aggressionshug. Så jeg vil give det en 6-7 kast her, 5 alle mulige andre steder, og så vil jeg prøve at gå om på modsat side af træet, hvis det var muligt, og så fisk den modsatte vej på, og så bare ud af i vandet igen og ind af i vandet igen. Det var den måde, jeg ville angribe sådan en plads som det her på. Nu er vi jo så været i gang her i Gudenåen i nogle timer, 3-4 timer tror jeg. Vi har ikke mærket noget, eller set noget, eller noget som helst. Jo, der var lige en enkelt fisk deroppe og springe derover, om det har været en laks, eller havørred, eller en rimte, eller hvad man skal kalde det for. Det må guderne vide. Vi har i hvert fald ikke fanget noget i dag. Og ikke haft den eneste hug. Men sådan er der jo dage, der er jo. Sådan er åfiskeri. Det er altså ikke alle dage, man bare lige tager ud og så får en fisk med hjem. Men det stopper os ikke fra at prøve igen en anden dag i hvert fald. Så tusind tak, fordi I så med. Og knæk og bræk. Og se så at komme ud til åen med jer.